opskrift, du får her, er på bagte blomkål med Vesterhavsost og hytteost, og det er sådan en lidt spicy en af slagsen. Jeg starter med at dele mine blomkål i buketter, og så tager jeg en skål, og hvor jeg kommer hytteost i. Jeg river noget Vesterhavsost lidt fint i, så tager jeg noget cayennepeber. Du skal måske ikke komme lige så meget i, som jeg gør her, hvis ikke du til noget, der er meget spicy. Så bruger jeg hvidløgspulver, og jeg bruger salt og peber. Hvidløgspulver, det bruger man kunne også godt tænke, hvorfor bruger hun ikke hvidløg? Men for mig, der er hvidløgspulver og hvidløg, det er to vidt forskellige ting. Hvidløgspulver, det har en anden smag. Det gør det mere mildt. Jeg synes, at hvis jeg bruger hvidløg her, så drukner blomkålene simpelthen i hvidløgssmag. Det her bliver så rørt sammen, og det får lige en gang olie, for at blive sådan lidt mere, kan man sige, lidt mere smidigt i det. Og hele den her masse her, den bliver så masseret sindssygt godt ind i de her blomkål. Der må ikke ligge sådan nogle klumper inden under blomkålsdutterne der, skulle jeg til at sige. Jeg håber, du forstår, hvad jeg mener. Det skal sådan være rigtig godt fordelt. Så sidst så river jeg lige lidt ekstra Vesterhavsost ind over, og så kommer det i ovnen. Jeg kan godt lide, når sådan nogle her, de er meget møre. Men stik lidt i dem med en gaffel undervejs, fordi det kan jo være meget forskelligt, om vi kan lide dem lidt al dente eller helt bløde.